Oh, nej, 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 du har ikke set noget. Se, jeg svømmer bare. Du har et fuglebad, fordi jeg skal svømme. Se, vi... Okay, godt. Drikker han te nu? Kom så, drik noget te, mand. Drik noget te, mand. Dum, dum. Du, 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 du. Du har... Oh, han er ved at drikke te. Okay. Du har ikke bemærket os. Kom så, kom så. Kom så, drik din te. Sippen! Tæller det der ikke? Hey, hey, dame. Jeg har ikke gjort noget ved dig endnu. Kan dame, du lige godt... Kan du lige... Hvorfor kigger du så på os? Hvordan talte det ikke? Dame, på lige 2 sekunder. Jeg skal lige gøre din mand bange, okay? Ja, det kan også være en nabo. Vi skal lige indtage din nabo. Åh, man. Hvornår spiller du din te ud? Hvad? You need to spill your tea. Spill your tea. Prøv at se, vi er sådan farlig gås. Kom. Prøv at se, vi er bare sådan helt... Hvad? Jeg har ødelagt ham, bogstaveligt talt. Han er bogstaveligt talt ødelagt. Han er bogstaveligt talt ødelagt. Han virker ikke længere. Dad, stop working. Dad.exe. He stop working. Hvad så? Kan så? Vi prøver lige igen. Hvornår spytter han den ud? Det med, hvor meget skal han lige slure på, eller hvad? Hvor meget skal han lige drikke af den? Har I slet ikke tænkt mig at gøre noget ved mig, eller hvad? Jeg er bare sådan ikke... Okay. Kom så. Gør det. Vi skal have ham til at spille det tea. Bare vent, det er fordi det er kaffe. Det var måske for sent. Han har haft tabt den før, nemlig. Det er derfor, jeg synes, det er underligt. Han har tabt koppen. Men... Mand, hvad er dit problem? Hvorfor spiller du... Fortæl, hvis det faktisk er rigtigt, det du siger. Fortæl, hvis det er, fordi det er kaffe, og det ikke er te. Opgaven var, at det var te. Hvad hvis du tager den her foran ham, og ikke skræmmer ham? Nå, så var han bare sådan lidt mere... Det værste, han tabte faktisk te-koppen der. Så har han jo tænkt sig at spille te. Men vi har ikke fået det bekræftet, så er sådan lidt... Kom nu, hvad er dit problem? Kom nu. Hvad spiller du teen? Det med, der står spit out his tea. Ja, vi skulle give ham et shot. Altså, så det spytte den ud. Hvad? Mand, hvorfor virker du ikke? Hvorfor er du så dårlig? Hvorfor virker du ikke præcis? Jeg kaster en bold på dig, gør. Og vi hunker imens. Sådan der. Okay, hvad for en opgave kunne vi ellers lave? Trods det. Do the washing. Jeg kan godt lide, at vi kan gøre mit ting. Lad nogen til at ødelægge den fancy vase. Hvilken fancy vase? Oh, måske det er den fase over ved naboen der. Det kan der. Godt være. Jeg tror, det er den. Mand, kan du ikke bare lige... Kan du ikke bare spille din te? Spil nu bare din te, mand. Ved du hvad? Vi ved godt, du så godt kan lide den. Kom så. Jeg sætter den direkte lige der. Værsgo. Se, nu kan du tage så, den. Så, kan så tage den. Kan så tage den. Nej, du skal ikke have battet. Du skal ikke have battet. Du skal ikke have noget bat. Han er klar til at tæske os. Undskyld, mand. Men. Det bat der, det er mit. Det er, det er vores. Wow. Hallo? World Animal Protection? Altså, hvad? Det er slet ikke tilladt, det der. Det er slet ikke en hækkesaks. Det ville være ærgerligt, hvis nogen tog den hækkesaks der. Hey, den fancy vase! Kan vi ikke tage den? Vi skal have en fancy vase. Den må i hvert fald være fancy. Hvad mal den? Vent se. Hvad hvis du nu holder den, og så... Ja, så tag den! Tag den! Vi vil bare have dig til at tage din fancy vase. Prøv at se, hun kan godt lide gåse. Hun har direkte sådan en skulptur af dem. Hun er sådan en rigtig kunstner. Hey, vent, hvad? What? Hvordan kommer jeg... What? Kan vi ikke komme tilbage? Okay, så vi kan ikke komme tilbage? What? Wow. Der er et ribbon! Vi burde godt kunne komme tilbage, fordi manden skulle have det ribbon på. Hvad for nogle grimme statuer, du har? Hun har i hvert fald et meget eventyrligt hus, må jeg sige. Ja, det er altså den grimme have, du har der. Der er lidt der. Get dressed up with a ribbon. Er der andre mennesker her i området der? Måske er der andre. Du siger noget. Der er også en hammer og en klokke. Nej, det er min! Det er min! Vi skal have den! Den er cute! Det er vores lille ribbon. Ja, kig væk. Sådan der. Ja, nu er det min, den her. Yes. Hvorfor har hun et toilet med blomster på som skulptur?
Den type kunst forstår jeg ikke. Hvordan kan vi komme derhen? Oh, du kunne se, der var en vej der. Jamen, jeg ved ikke, hvordan vi kommer igennem. Oh. Se, der er jo planker for. Kan man ikke bare bide plankerne? Det ligner noget, man godt kan komme igennem, nemlig. Det tror jeg ikke, vi kan. Virkelig? Er vi trapped herinde? Meee! Der må næsten være en vej. Kan vi åbne op? Åh nej. Op! Nej! Vi vil bare gerne ud, dame. Vi gider ikke være i din have. Vi vil bare gerne ud, damelad. Vi gider ikke være i din have. Hvorfor skal det være så perfekt? Den er mega underlig. Vi kan ikke engang åbne den herindefra, så vi er faktisk stuck herinde. Why you do this to us, dame? Hvorfor vil du kære os ud af din dame, have? Prøv at se, du har det rette en gås. Du kan godt lide gås. Prøv at se, ja. Prøv at se, hvor sød jeg er. Jeg har slet ikke gjort noget. Jeg er så uskyldig. Se, jeg er bare sådan. Yeah. Ja, lige præcis. Prøv at se, hvor sød jeg er. Kan det være, hvis nu jeg ligger den her herovre, ikke? Ja. Hvad er det? Jeg tror, jeg ved noget. Hvad ved du? Dame, vi har taget den der, ikke? Ja. Vi har taget den der. Hvad hvis man kan man tage? Anden. Det ligner... Jo! Okay. Dame, nu går du væk, ikke? Dame Lade, nu smutter du. Lige præcis. Ja, det er den vej, du skal hen. Ja! Hun fik et chok af os! Nu føler hun det også, ikke? Hvad? Der har ændret sig? What? Min skulptur har ændret sig? Nej, hun opdagede det også, har hun ikke det? Hun opdagede, det var os! Nej! Dame, hvad har jeg gjort dig, hva'? Undskyld mig. Det kunne være, at vi skulle lagt den længere væk. Ja, det tror jeg også. Mand! Jeg tror, den her kan få ham til at spille det tid. Den kan nok få ham til at spille det tid. Okay. Yes. Gør så. Sip. Yeah! Så vi skulle ikke hange. Vi skulle få ham til med klokken. Og han er bare sådan, dame! Altså, dame, hvorfor laver du? Oh my god, skal du takke mig for. Yeah, vi fik ham til at spille det tid. Det var faktisk en svær udfordring. Nu skændes de. Nu kan du lave dig om til en gås. Nej, nu er de færdige med at snakke. Nej, det er rigtig fint. Væk med den der. Væk med den. Den er fjollet. Den gider vi ikke have. Det er os, der er en rigtig gås. Ikke den der dumme skulptur der. Nu er den i hvert fald langt væk. Nu skal vi bare hurtigt skynde os og så blive til. Jeg tror, vi skal gøre noget andet nu. Hej. Hej, dame Lade. Jeg kan godt lide, hun er sådan, ja, det er der, den skal stå. Hej. Det er sådan, man hilser. Har du aldrig spillet Minecraft? Dame Lade. Skal jeg gøre noget specielt? Nej, jeg skal være stor. Sådan er. Var det ikke sådan, den stod? Nej, den stod normalt før. Det er ikke os. Hun har opdaget os. Hun er sur. Vi er på sju, hvor søde vi er. Så. Kan så, se. Se, det var ikke os, der sagde honk. Vi. Ja! Ja! Yeah! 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 Prøv at se, hvor søde vi er. Han er også på sådan, hvad det er for en mærkelig skulptur. Prøv at se, hvor cute vi er. Ej, hvor er vi fab. Ej, vi er så søde. Jeg tager den her med, okay? Ej, hvor er vi søde. Hvor er vi søde, vil du se? Vi har fået en sløjfe. Hvad for nogle opgaver var det nu, vi skulle udføre egentlig? Lidt som om du afspiller noget musik. Gør vasketøj, hjælp manden med at hjælp woman dress up the bust, make someone break the fancy vase. Den fancy vase, hvordan skulle man gøre det? Jeg tænker, man skal honke eller dem sådan med. Men make someone? Hvis nu vi tager den her med over til ham manden? Jeg tænker også, men hvordan skal vi komme over til ham manden? Det er nok mere det, der er spørgsmålet. Fordi det ligner ikke godt, at vi kan komme over. Det er ikke, hvordan vi skal komme over, nej. Fordi der, det ligner noget, vi kan komme kom igennem, men det kan vi ikke. Kan jeg ikke komme ind igennem huset? Der er ikke nogen andre veje eller sådan noget. Fordi den føler virkelig, vi er fanget herinde lige nu. Hvilket er mega weird. Stakkels mand, det er en gang.
den der byste? Nej, det er bare det er sæben. Nej, du skal snakke med din nabo nu. Du er en dårlig nabo, okay? Du skal snakke med naboen. Han du er en dårlig nabo. Ja, hvor våger du? Hvor er vasketøjstingen? Er det ikke det der? Men det er vasketøjet, men do the washing. Ja, du siger faktisk noget. Det er sådan et, with a bra, pair of socks, a slipper, bar of soap. No. Hvor vasker vi tøjet henne? Ja, det er faktisk det rigtige spørgsmål, hvor vi vasker tøjet henne. Fordi jeg har fundet alle sokkerne og alt det der, men hvor man skal gøre det henne, er nok det rigtige spørgsmål. Men måske her? Ja, jeg tænker også, kunne det være... fuglebad? Ja. Nej, det er ikke det. Kan du se, bare soap står du stadigvæk. Ja. Det er heller ikke det der toilet. Er det ikke det der kæmpe badekar? Nej, det kan heller ikke give mening. Hvorfor har hun brugt et badekar, som hun har en skør kogle? Hun har den der lidt akavet skøre nabo der, men... Hey, kan vi hjælpe med den? Kunne vi ikke lade... Farvelade? Farvelade med damelade? Ja, ikke noget med at male. Ikke noget med at male. Okay, vi kan tage sokkerne, men spørgsmålet er bare, hvor skal det være henne? Hvis jeg lægger den herovre. Nej, det er heller ikke den rigtige. Det er ikke det sted. Nå, men det er dine sokker. Hvorfor har du så lidt vasketøj, dame? Skifter du aldrig tøj eller sådan noget? Er det fordi, du altid har det samme tøj på hele dagen, eller hvad? Kikset, dame, jeg lavede. Kikset. Så? Han får det snart... Din nabo, han får det snart hjertestop. Ja, det tænker jeg også, han snart får. Do the washing. Åh. Hvad med over ved hans dam? Du siger noget. Men vi kan jo ikke komme over. Vi kan jo ikke komme tilbage. Man er lavet. Kan du ikke lige... Kan du ikke lige honke os videre? Jeg kan lige nu bare give bide den der. But how do we get back? How do we get back? Back. Hvor er der mange ting, man egentlig kan røre ved her? Mega mange. Der er mega meget, som man bare kan sidde med. Mega træls med. Ja. Så jeg får snart et hjertestop ham, men der... Jeg vil ikke tage ansvar for det. Åh, jo. Okay, hvordan kommer hvordan vi... kommer vi ud? Kan du ikke honke os væk, eller kan man slet ikke åbne for den der... Kunne det være, at hvis nu man honker meget her, at hun bliver sådan like, okay, så skrid med dig. Det kan godt være. Skal vi ikke prøve at så jage hende over til os? Lad os se. Det er så sjovt, at de her ting, man kan. Det er mega sjovt. Kom her. Luk mig ud. Luk mig ud, dame. Vi skal herover. Kan du ikke bare tage fat i os, bare smide os over mod naboen eller sådan noget? Hun er bare så fast på, hun skal have den der saks der. Hvem vil putte saksen over mod døren eller? Ja, det er også en god idé. Og så honke en masse. Ja. Se, vi vil gerne ud, damelade. Luk mig ud! Hallo, det er animal cruelty. Hallo. Faktisk hallo. Faktisk ånden, du har os lige nu. Nå, nu tager jeg bare din vas. Nå, det er fint. Vi ved bare ikke, hvordan vi kommer ud. Det er bare synd, hvordan det er, der sker med din vase nu. Det er bare det, jeg kan altså ikke garantere, at der ikke sker slemme ting med din vase. Nej, det er ikke vores ansvar. Den faldt bare ud over det hele. Jo, det var ikke så godt. Det var lidt ærgerligt. Jeg tror lige, der var en... Vi skal derop. Vi det var godt nok ikke så godt, var den var lidt i stykker, var. Det var faktisk mega godt, det fundet ud af det der, søske. Mega godt gået. Halløj. Hvor skal vi have med? Har du savnet os? Se, har du savnet os? Og så tager jeg et bat. Du vil kombinere de to, ikke? Ja, vent, hvorfor tager du mit bånd? Det er vores bånd! Det er mit bånd! Du skal ikke... Det er Milan, der gider os det. Næh, det er vores. Værsgo. Hvad har du tænkt dig at gøre med den? What you gonna do? Men vi skal have vores ribbon på. Vi ser så søde ud med det. Hvis du har tænkt dig at give den til Dame Laden, ikke? Det gør han. Hans... Okay, så udførte vi den. Så nu er det faktisk kun dashing, vi skal lave, ikke også? Men vi skal også sætte nogen til at få en byste op. Jeg ved bare ikke lige, hvor den er henne. Ja. Ja, det er den. Det er der, hvor vi skal drikke vores vand. Ødelagt den. Hvorfor gør man så noget? Hey dame, du kan ikke gøre noget. Jeg går over og henter dine sokker. Hvad så? Hvad vil du gøre ved det? Hun er der opdaget, vi to. Du kan ikke engang få lov til det. Prøv at se, hvor hurtige vi er. Snups. Åh, vi skal have den anden. Ja, se, den har du heller ikke længere. Ej, den der behov der, den behøver du ikke.
Men dine sokker, dem behøver du heller ikke. Så den tager vi. Hun kigger væk i 2 sekunder, så har vi taget den. Farvel! Nej! Nej, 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 nej! Kan du ikke lige give mig et bånd på igen? Jeg er så sød med det. Vi så så kawaii ud, dame. Kan du give os et nyt et på? Du var så cute. Yes. Vos. Vos. Har du overhovedet bemærket, at din nabo har smadret? Har du overhovedet bemærket? Nej! Vos! Nej! Lol. Lol. Okay, jamen, så kan vi godt tage den. Hvor mange ting? Nå, og så var det ikke så kun sæbe også? Sæbe. Du skal ikke tage dig af, jeg flyver bare lige lidt. Det var mig. Åh, han er også bare helt med sokken. Åh, en flot have, må jeg så til gengæld sige. Er det så ikke kun sæben, vi mangler? Jo. Lul, nice. Var der lige flere opgaver ud over det? Eller var det der var også at få en byste klædt på. Nå, en byste. Den der! Det er bysten. Hvad skal vi da klæde den på med? Ribbon? I don't know. Jeg ved det godt. Hvad tænker du? Prøv at se sæben, den har... En slipper! Det er farmandens slipper! Hey, farmand! Sygt til dig, jeg kommer lige forbi, okay? Coming through! Og vi kan tage den der. Der er en slipper. Lige præcis. Den ligner sådan en pøl. Den ligner en pøl herfra. Nom. Du har ikke bemærket os. Nej, det er lige meget. Du kommer her. Så. Snapsa! Beautywashing! Se, vi har faktisk gjort jer en tjeneste! Få nogen til at ødelægge prinserosen. Den lyder svær. Han begynder at kigge på den nu. Kan du ikke bare honk? Hvad er det, du laver? Hvad laver han? Hvad er det? Hvad gør han nu med den? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare én ting. Hvad ved du? Det er faktisk godt tænkt. Udover han jager os. Det er vores. Yes, lige præcis. Skinde, søske. Så vi bare herovre, så kan du sidde der. Hey, dame, kom her. Den passer så godt til den der, gør den, ikke? Oh my god, den dame, matcher det er, så det er, den matcher så godt. Prøv at se den. Oh my god. Er den ikke perfekt? Den matcher simpelthen. Er den ikke bare sød til den? Gør så. Yay! Yeah! Er den ikke fin? Okay, så dame lavet. Så går jeg lige her. Det værste er den magt. Ikke lige. Jeg kan lige hjælpe hjælp på vej. Hun putter mere på ham. Putter hun ikke mere på den? Altså, vi har ikke... Det ligner ikke, vi har udført opgaven dog. Den er også et par briller, jo. Den kan få. Ja. Jeg tror bare ikke, han nåede at høre den der dong. Nej. Du har ikke set mig. Farmand, vi er bare en gås. Hvorfor skulle I også absolut blive skilt, Monica og Jonas? Ja, lige præcis. Det er altid Jonas, der er navnet. Hvorfor er det altid det? Farmand, vi låner lige dine briller. Oh my god, lad nu være med at opdage mig. Ups, jeg kom til at klikke ved at få spillet. Vi kan godt tage den igen. Det er vores. Tag den. Tag den fra hans hånd. Ja. Eller ikke? Nå, dum farmand. Hvad skal jeg få klavermusikket? Bare sådan ding, ding. Nu kan vi gå lige så stille. Han har ikke bemærket noget. GTA. Det er så meget GTA det her. Det er GTA. Det er GTA. Folkens, vi spiller GTA lige nu. Sådan. Vi laver ulovligheder. Så skal vi over til den der byste, eller? Lad os se. Værsgo, der er mere udklædning. Se, masser af udklædning. Se, er den ikke sød? Ja, lige præcis. Tag den og sæt den på. Kom nu, gør den fancy. Kasser, er den ikke bare fin? What? Var det ikke nok? Ja, skal der? Skal der mere på? Skal der mere? Hvad mangler den? Har du ikke dresset den op endnu? Hvad mangler den ellers? Er det der ribbon? Eller BH'en? Nej, BH'en, det er jo hendes. Jeg er jo nødt til at være noget, vi tager herfra. Slipperne. Hvad har han ellers hvad på? Hvad har du, vi kan nærke ellers, mand? Hvad for noget tøj plejer du ellers at have? Har noget af... Du har en idé. Avisen? Nej. Hvad så? Piben? Ja! Åh, det er piben, der mangler! Det er piven. Det er piven. Hvad siger?
Åh, jeg er fancy. Prøv at svare den ved den forkerte vej. For, vi er sindssygt fancy lige nu. Åh nej, han står lige der, hvor vi skal forbi. Åh, han er en fræk, man er lavet der. Nej, du må ikke. Kom nu. Nå, det er vores piv. Kom nu. Oh, ja, du er den rigtige vej. Ja, lige præcis. Det er den rigtige vej. Nemlig. Ja. Løb, søske! Løb med piv! Nej! Nej, den er lukket! Nej. Det er vores. Det er svært. Kom nu. Det var skidt, det var ikke den. Hvorfor ligger BH'en også bare ud over det hele? Den ligger seriøst overalt. Ingen respekt. Tjæt, no respect. Jeg kan ikke engang finde ud af at smide den over mod, mod naboen. No respect. Han har ikke set mig. Han har ikke set os. Hvorfor tager han sæben? Hvorfor går den vej, vi skal hen? Mand, kan du ikke bare sidde og drikke din kaffe? Vi skal nok lade være med at så tænde for klokken. Nej, lad nu. Du er så besværlig, mandelade. Han er mega besværlig at tage den ud af hånden. Åh nej, hun har set den. Åh nej. Begynder hun også at så lukke op for den der? Ja, hun gør. Kom nu. Jeg vil gennemføre det. Du kan tage den igen. Okay, hvordan gør vi det her? Jeg tror bare, han skal sidde og drikke sin te. Nej, fordi så opdager han bare, at vi tager den. Er der ikke noget andet, du lige kan du ved, beskæftige dig med? Ja, er der ikke noget andet, du lige kan bruge tid på? Åh. Oh. Vi har ikke gjort noget, okay? Vi har ikke, I swear, vi har ikke gjort noget. Jeg vil gennemføre det okay, her. Okay, din kop. Se, så gør vi sådan herovre. Nej. Åh, det var ellers en god idé. Altså, nu har han koppen at tænke på. Sådan der. Snups. Snups. Han er lige derovre, Siske. Og de har lukket af for den der igen. Hvordan har du set mig? Vi er bare en gås! Du er en hacker! Total hacker. Han stopped working tidligere. Vi... Dame lader. Ved du hvad, han kan få med klokken, kan han. Hvorfor han hader den der klokke der. Hvor du kan de begynde at skændes? De har så meget dårlige naboer, dem der for hinanden. Ja, altså, jeg var også blive irriteret, hvis min nabo havde en kæmpe klokke. De har bare ringet med ud af ingenting. Og han ikke dernede. Jo, han er. Lad nu være, mand. Han er for den igen. Jo. Nej. Det var tæt på. Ja, nej. Det kommer på den anden side. Der er på den anden side. Ja, der er på den anden side. Ja, ja. Dame, har du tænkt dig? Nej, hun giver den tilbage til ham. Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke? Jeg tror, hun er en nar. Du kan jo se, hvad der skete for os. Altså, hun var det der snak. Du er ikke en rigtig god os. Faktisk rigtigt nok. Okay, ja, hun giver den ikke tilbage til ham. Måske er det faktisk ikke os, der er naren. Måske er det faktisk... Dame Lade, kom her. Hun har ikke engang bemærket nu. Okay, han smider bare sæben. Han smider bare alt til hende. Kom her, Dame Lade. Wow, den fake blomst. Den er sød. Jeg kan godt lide Dame Lade. Nej, du skal ikke fokusere på det. Kom her, fokusere på det her. Fokusere på, hvad der er vigtigt. Den er. Prøv at se, hvor så sød den er. Ja, prøv at se, hvor sød. Den mangler udklædning. Nu begynder de at gøre det der igen. Ja. Ja, okay, damelad. Ja, nu fikser du piven der. Kom så. Ja. Ja. Yay! Okay, prinserosen. Hvad er det for en? Det var den der rose, han havde. Den der store en. Jeg kan godt se, hvad du tænker der. Det er en svær opgave. Så hun skal klippe den? Nej, jeg tror, vi kan få ham til at klippe den måske. Men hvorfor vil han klippe sin egen rose? Det ved jeg ikke. Okay, men så prøver vi. Men ja, vi skal så meget bruge den. Nej! Nej, du har ikke bemærket os! Du skal snakke med din nabo. Ja. Din nabo er meget ked af, at du gjorde det der. Nu begynder hun at drikke. Lad nu være med at gå rundt om spin me right round og sådan noget. Altså sådan. Altså, nu tager vi den. Ja, lige præcis. Nu tager vi omvejen, så hun ikke lægger mærke til, at vi faktisk er i gang med at tage hendes hækkesaks. Det faktisk kan være pænt farligt for folk. Nej. Hun har bemærket det. Åh nej. Ja. Too late. Nej. Åh. Ja. Og nu er han også på sådan en hækkesaksen.
det kan du godt glemme. Den skal herover. Ja, lige præcis, den skal herover. Det er så meget rosen. Vi kan måske... Ja! Vi kan rykke den. Yes! Hvad end vi får ud af det? Kan vi ikke sådan vælte den eller sådan noget? Fordi... Hvad tænker du på? Ja, hvis vi gør sådan her. Sådan som tænker, at han har stjålet den. Vi må ikke gå os ind længere herinde. Den, nu er der også en gåsefri zone. Heller ikke en gås her. Det er godt. Det er rigtig godt. Hvor hader de os så meget? Hvad har vi nogensinde gjort mod dem? Ja, hvad har vi nogensinde gjort? Det synes jeg ikke er okay. Det er ikke i orden. Hvad kommer de? Hvorfor er de her ikke? En hækkesaksen. Hvorfor stiller du den tilbage igen? Jeg tænker, den skal foran. Hey, kan du gøre det mod rosen også? Nej, du kan faktisk... Det ligner faktisk, du smadrer den endnu mere. Jeg tror, vi skal sætte den over mod ham. Nu har vi sat sådan, så hun kan se rosen. Ja. Tror du så ikke, hun kan riskere at flække den? Tror du? Ja. Måske. Men hvad gør hun nu? Så kan hun finde på at sidde... Ja! We did it. Jeg kan lige, hun sidder og sur over, hun selv har smadret den. Det var en prisbelønnet rose. Det var da ikke så godt. Det var ikke engang vores skyld. Nej, det var faktisk dig, der gjorde det. Det var faktisk alle sammen din skyld. Hun er i gang med at åbne den der. Ja, hun er i gang med at åbne op for den. Og det bedste er, så betyder det, at vi gør sådan noget. Hvad kan vi gøre? Hvad gør vi? Skal vi have sløjfen på igen? Ja. Vi skal så meget have sløjfen på igen. Det var mega cute. Nej. Den er glitched. No. Ja. Yeah. Vi skal have sløjfen på igen, folkens. Den er vigtig. Vi ser så totalt cute og kawaii ud. Ja, det skal vi ikke gøre det. Godt. Er hun i gang med det? Skal vi ikke honk? Ingos! Vi må heller ikke være her længere. Er vi... Jeg kan lige nu lide det igen. Hans rose! Nej! Det var dames skyld. Ja, det var ikke os, der gjorde det. Okay. Nej, hun har bemærket det også. Hvad? Undskyld mig. Hvad har hun bemærket? Excuse me. Jeg er her igen. Og jeg ser smuk det ud. Det var også der stakkels mand med den der rose. Det er hans prisrose. Det er hans, den han har fået en pris for. Så den er væk. De begynder at skændes nu. Nu er der drama. Der er drama, folkens. Min rose, du har ødelagt den. Nej, det har jeg ikke. Jo, du har. Nej. Det var en prisbelønnet rose. Jeg skulle finde alt. Jeg vil hellere have min sløjfe i stedet. Vi har ikke gjort noget. Hun sidder allerede for... Hvad gør... Nå, han har... Nå, Shima, den ikke duer flere gange. Og Shima, hun er godt sur på os nu. Hun ved det. Men det er lige meget, der var dem, der er smuttet. Og ved hvad vi siger så? Vi siger rigtig mange tak for, at vi ser med i den her omgang af Untitled Goose Game. Jeg håber, I synes, det var rigtig sjovt. For det synes vi i hvert fald. Det er skide sjovt, man kan sidde bare og irritere folk. Det er også virkelig den der, som en sagde, hvem vil dog gerne spille et spil, hvor man er the bad guy? Og så er det bare Untitled Goose Game. Altså bad guy. Evil, du siger der. Vi er decideret ond. Det er mega ond. Det er sjovt. Det er virkelig sjovt. Vi synes rigtig meget tak, hvis man er derude. Og ja, bye.